har igen YouTube 4 episoder og sådan noget. Og jeg opdagede vist godt, at jeg fik en nice ring, som gør sådan, at jeg kan skyde virkelig hurtigt. Og det er jo speed, så det er jo heller ikke så vanvittigt. Og jeg kom lige op i sådan en mega psykobox, men weak. I hate weak. Wow! Fuck, man! Så hvad der var i kisten. Man, det er helt vanvittigt, så meget den boss, der skader. Men de følger efter mig. Sådan nogle små mænd. Yes, jeg fik den. Det var kun 3% speed. LOL. Så er der sådan en hvid gravsten ved. Shit, man! Er du rød op til duen? Thomas, hvad tænker du på? Jeg tænker på, at jeg skal have nogle XP. Den der du, den er virkelig... Den der du, den er... Der var en, der døde. Det var... LRI. Nice. Og den er givet, jeg kan. Jeg var lige ved at dø for sådan en ring der. Jeg troede, det var sådan en, jeg havde. Ej, jeg kunne... Det er den der ismen, jeg mener. Han hedder altså, det er et spøgelse. Nej. Sådan nogle idiotiske ting. De er mega nemme. Ja, det er nok dumt at TP mig her, ikke? Nice, den vil jeg gerne have, når jeg er assassin. Det er dumt, jeg er oppe i ismanden. Wow! Men... Nej, du skal lege. Er du død? Nej, hvorfor? Hvorfor kan du da ikke vælge de mænd, du gerne vil have? Du! Jeg skulle da ligeglad. Det synes du
Nej, der døde du. Thomas, Mm. jeg synes, at du skal bestemme. Jeg gider ikke bestemme, hvilken mand du skal være. Jo, det siger jeg. Nej, tag et æble. Du har fået et. Oh my god, selvom jeg har fået skabet. Og jeg tager brugt for. Ikke nu, kan du vente lidt. Nej. Nej, Jeg giver nogen. jeg er altså virkelig sulten. Jeg vil give nogen ting om der. Trade. Som en stærk kanal. Det vandet i de smukkeste. Nu er der flest steder. Nu skal jeg starte på ny igen, Thomas. Ja. Stormatang, stormatang, nej, nej, nej. Det bliver startet. Vil du ikke spille Minecraft? Thomas, vil du spille Minecraft? Siger det lortet spil der. Jeg skal være oppe i de små steder. Steder. Jeg skal være oppe i de små steder. Og jeg kom lige lidt ud. I'm watching PT. I'm a kid. No, that's right. Now it's right. For helvede, præst. Hvad med... Eller hvad med kældskin? Lorte, præst. Na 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 na. Nu er bare lortetag, Thomas. Wow! Okay, dør, Thomas. TB var røget. Thomas, kom I se, TB var dør. Og her er det 3. Det var seriøst ikke dør, men de level. Væk! Heldigvis nu er jeg kommet væk fra grin. Hvis jeg skal lige logge. Hvor er du? Nå. Her var der en boss. Så stop du med dumme. Her var der en boss. Hvad er det nu, dit superangreb er? Det er Nå. så min. Nå, ja.